Der kører os. Er vi i gang igen? Ja. Alright, der kører os. Skal vi køre nogle ja-nej spørgsmål, eller nogen, der kan svare meget kort? Så hvis man lige udpeger... Ja. Peter Bensen, jeg stiller dig et spørgsmål lige nu. Hvor mange gram protein? Okay, jamen... lad os køre med et eksempel. Ja, jeg vil sige... Der er det jo bare at kigge på litteraturen, og jeg vil sige, afhængig af, hvor meget man får æde ud over sine proteiner, hvor mange kulhydrater man får, som er proteinbesparende, så vil jeg sige, alt mellem 1,6 og 2 gram protein per kilogram kropsvægt, så er du godt dækket ind. Ja. Thank you. Niklas, er du uenig? Hvad siger du? Er du uenig? Man kunne kigge på det i forhold til, hvis man var i en fedttabsfase, måske at øge den til over 2, men that's it. Det vil jeg godt tilskrive mig. Så hvis man lægger af i kalorieunderskud, så kunne man lægge højere af flere grunde? Så kunne man for eksempel lægge helt op til 2,5 for eksempel. Det ser man ikke rigtig nogen ulemper ved. True. Alright. Pepsi Max eller Cola Zero? Oh. Jeg hopper på Pepsi Max-vognen, det må man bare sige. Det er der, ja. Det gør Niklas. Jeg kan ikke forklare det. Jeg kan ikke forklare det. Det er bare Pepsi Max. Ja. All right, så jeg ved. Okay. Jeg var sådan, at du skal mere til det. Så jeg spørger Niklas. Er det sandt, at PDB er manden i forrummet med de mindste læge? Det sjove er jo, jeg har jo faktisk kun set Peter i levende live én gang, tror jeg. Og der var han heldig, fordi der gik han forbi en sofa, som skjulte hans lægge. Så der var måske noget der, altså, så man kunne måske godt tro, at det var bevidst, da han gik forbi mig. Okay. Og så lad den ligge der. Nu er vi ude i noget 9-11 konspirationsteori her, synes jeg. Niklas, vi skal bruge et svar. Ja, Det er ikke hinanden så godt, så han er også lidt presset her på noget. Der har været meget mensfysik ligge på Peter. Det må jeg sige. Jeg tror det er korrekt. Vi måler på et tidspunkt. Altså, jeg tror faktisk, jeg vil lige sige, det snyder en lille bitte smule. Jeg har tynde ankler, og så har jeg et langt skaft. Jeg har et langt skaft før gastrocnemius. Før gastrocnemius kommer, hvor det vil sige, soleus, den er meget slank, meget slank. Og så kommer kuglen i toppen. Så det kommer an på, hvor man måler hen på underbenet. Så konklusionen er... Man skal ikke måle nede ved anklen på dig. Konklusionen er, Peter, han har et skaft. Ja. Meget langt, men en tynd skaft. Meget langt skaft. Det er den, jeg gerne vil hen til. For jeg tror ikke, min gastrocnemius er den slankeste. Og så vil jeg ikke sige mere. Er det der, vi er ude? Okay. Ja, der er vi ude. Ret skal være ret, jo. Det er musklen, vi kigger på, ikke? Okay, så vi kører 3, 2, 1. Morten, hvis, nu skrev man godt nok i, det er Flora Stockholm, kunne vælge en øvelse resten af livet. Kun en øvelse. Hvad skulle det så være? Du. Jeg tror, må jeg starte? Nej, jeg spurgte, Niklas. Okay? Nå, ja, det er rigtigt. Morten bliver spurgt. Så vi kan alle sammen komme ned. Vi må ikke begrunde hvorfor. Hvis vi skal begrunde hvorfor, så er det meget kort. Der kommer helikopter. Hurtigt. Dødluft. Dødluft. Ja. Niklas. Det ved jeg ikke. Ja. Dødluft også, tror jeg. Dødluft. 100%. Peter. Ah, for at være anderledes. Dips. Ja. Jeg tror jeg kører bænkpres. Yes, buddy. Vores ben er også store nok, ikke? I kommer til at have så tynde padkasser af de andre, når I bliver gamle. Peter og jeg, vi retter bare rundt. Det er faktisk rigtigt. Men I har ikke noget posterior chain styrke, så I falder sådan forover, fordi I har så store patter. Ja, det var, vi ser godt ud på billeder. Præcis. Når vi sidder på Bahamas med vores unge dame. Kæmpe patter. Altså, nej. Ja. Nice save, bro. Good save, Mike. Alright. Hvor aggressivt skal man skære ned på kalorier, hvis man går fra underskud til, fra overskud til underskud? Morten, kør. Jeg vil starte med at gå ned på ligevægt.
Så egentlig bare mindske overskuddet i et par uger og se, hvad det gør ved vægten. Det vil sandsynligvis gøre, at man taber sig derfra, og når man så stagnerer, så går i et yderligere underskud. Det kommer også an på, hvor lang tid man selvfølgelig har i forhold til, at man har en eller anden dato, man skal være klar på, og hvor mange kilo man skal smide. Men sådan, typisk, hvis der ikke er noget som sådan slut dato, så er det bare, hvis de har et aggressivt overskud, så ned på ligevægt, og så derfra, når vægten stagnerer, om den gør det efter en uge eller to, så derefter så går ind i et underskud. Ja. Folk der er uenige. Der bliver ikke talt af graden af underskud. Der kan jeg lige sige, at der plejer at starte med 10-15% cirka. Jeg er enig. Der kommer også an på, hvis folk skal lave et meget aggressivt minikort, og de har 6 uger, så vil jeg ikke have, at de bruger de første 2 uger på ligevægt, så har jeg sgu bare rykket en kilo af. Det vil jeg altid komme an på, hvad sådan omstændighederne er i forhold til længde af underskuddet og så videre. Præcis. Mm. Alright, cool. Lad os få noget mere kød på her. Jeg har lige et par spørgsmål mere til noget kort vej, og så kan vi begynde at fortsætte, ligesom vi gjorde før, med det lidt længere vej i svar. Jeres guilty pleasure. Peter, go. Der er ikke mere. Det spørger bare, hvad er jeres guilty pleasure? Okay. Nu har vi jo en chat, hvor jeg lavede en video ind i går. Det vil jeg ikke uddybe her, men... Ej, det var ikke fair over for vores publikum. En guilty pleasure. Nummer 21. Nummer 21, ja. Det vil jeg kalde den. Ej, lige hurtigt. Det er nok guilty pleasure. Det er for mig. Det handler ikke om mad og ting. Altså, jeg kan æde, hvad jeg vil i løbet af sådan en dag. Men det vil nok være en god bytur. Godt med alkohol og ting. Altså. Og stoffer. Ej, det er bare sjov. Alright, Morten. Jeg synes faktisk, det var god med Peter med en bytur. For mig ville det bare være ikke bytur med alkohol og så videre, men sådan en drengerøvstur. Enten en aften, hvor man sidder og drikker noget vin, eller man tager på en ferie i Tyskland, eller i et sommerhus, eller sådan et eller andet, hvor man gør nogle gutter sammen, som man ikke ses med så ofte måske. Må jeg ikke lige lave det sammen med de gutter der? Det er guilty pleasure. Jeg vil også lige sige, altså en guilty pleasure er vel noget, som man egentlig føler sig en smule pinligt berørt over at gøre. Det er det, jeg siger, Niklas. Det er det, jeg siger. Nej, men jeg tænker, en bytur, Peter, altså, er det noget, du... Husk nu, Peter og jeg, vi kommer for... Vi, altså, Niklas, der er nogle af os, som er sådan en bytur, det er fy. Ja. Jeg vil sige, lige præcis, hvad Daniel siger. Jeg vil så sige, at mit mindset har ændret sig meget, efter jeg også blev klogere på endokrinologien i forhold til, at testosteron ikke falder så meget og ting og sager. Men det er jo ikke noget, jeg kan gøre hver dag. Så det er jo noget, jeg lige skal tænke over og være opmærksom på. Ikke? Altså, jeg kan også spise mælkesnitter hver dag. Jeg kan ikke drikke en halv flaske vodka hver dag, men det dur sgu ikke. Og Niklas, hvorfor siger du, som du gør? Men jeg tænkte, at... jeg sad lige og tænkte over, om det var... Altså, det var sådan en guilty pleasure, om det var noget, man gjorde derhjemme, som man helst ikke ville have folk til at sådan finde ud af, at man gjorde. Det kan jeg sagtens. Det tænkte jeg var en guilty pleasure. Det tror jeg, det er for Morten. At han hygger med drengene. Han hygger med drengene, ja. Jeg siger jo bare, at jeg er jo ikke den eneste, når det er med drengene. Der er jo nogle andre også. Ja. Daniel er tit med på de ture. Nå, videre. Okay, Iber, hvad er din guilty pleasure? Jeg er nærmest billig brød over noget. Det ved vi godt. Hvad skulle det være? Den er svær, lige pludselig. Virkelig, virkelig hardcore gamer. Altså hardcore, okay? Kan man sige det? Er det ikke guilty pleasure? Kan man ikke godt sige det? Det er måske noget, som folk har vist om dig. Altså, jeg kan spille computer 16 timer om dagen, hvis det var. Easy. Det er så vildt, mand. Altså, hvis jeg fik muligheden, snilt, kan jeg så ikke. Det er en guilty pleasure, det der. Det er helt sikkert. Det er, ja, det er, altså,
Det er det. Du skal have et godt tastatur og en god stol. Har du en gamerstol med? Og prøv at se mig. Den er meget god for lænderyggen. Det er min guilty pleasure. Okay, Niklas. Hardcore gamer. Jeg tænker, jeg tror min guilty pleasure er, at jeg stadig er en Nick & Jay fanboy, ligesom Morten NP, han også er det. Det tror jeg, det er en af mine guilty pleasures. Okay. Ja, fordi det er også, okay. Det er også virkelig billigt et eller andet sted. Men det er guilty pleasure. Det er faktisk rigtigt. Den er god. Fordi det er fandme billigt. Ah, ja, det må jeg bare sige. Okay. Jeg er blevet så voksen, at jeg kan godt stå ved det. Du ved, det praller af på mig nu. Det er også det. Præcis, mate. Det skal det. Den er god. Den er god, den der. Guilty pleasure. Jeg kan godt lide at knappe en flaske rødvin op og sidde helt småfuld for mig selv. Drikke rødvin og filosofere over livet gerne. Både en rød bøf. Men hvor at min ambition var nok kun at drikke et glas, det er ikke altid der, vi slutter. Du drikker faktisk så det er sådan, hvis jeg kører. Sindssygt meget rødvin. Og så hører du sort sol, hvis jeg kører, du lige lidt mand. Ja, jeg sidder og hører sort sol og drikker rødvin og kigger ind i væggen, ligesom dig, ikke også? Ja, det er 100% min guilty pleasure, det er det. Og når jeg er 60 år gammel og ikke længere er PT, og jeg ikke længere skal lege bodybuilder, så kommer jeg til at træne bænkpres, og jeg kommer til at drikke rødvin. Det er helt sikkert. Og starte fans. Starte fans? Ja. Sammen med Peter, han har to guitar. Sammen med Peter. To guitar. Han mangler en makker. Peter, vi starter noget sammen, ikke? Vi gør noget. Det skal vi. Vi skal bryde en Olsen. Brødne Olsen, ikke? Ja. Godt. Alright. Jeg tænker, jeg har to mere, så kan I andre begynde. Eller jeg har rigtig mange flere, men jeg tænker bare, at vi kan lave nogle flere kort her. Hvornår progresserer Pede til full-blown Silver Fox? Det er jo sådan lidt... I modsætning til nogle andre ting, så er det en proces, jeg ikke selv er herover. Så progressionen, den kører meget, meget lineært, vil jeg sige. Der er god øgning i intensitet her de seneste år. Jeg tænker, 3-4 år, så er vi der. Du prøver til overload. Microloading. Microloading. Ja. Det er ikke microloading, der er gang i dag, det er helt sikkert. Det er store jobs. Jeg vil sige 5 år, mate. Ja, godt. 5-7 år. Ikke kun 3 år. Det, ikke for det fodbold, i hvert fald. Der går 5 i hvert fald, mate. Det må jeg sige. Det må jeg bare sige. Det er måske 7. Men så længe jeg stadig kan få min guilty pleasure, nummer 21, ikke? Indtil nok. Alright, jeg har dem her klar. Der er en, der skriver, just randomly wanted to say hello, Daniel Risgaard. Det fik jeg også. Og så er der en, der skriver, hvor de skriver Daniel Risgaard til dig, Peter. Ja. Great time. Love your page. Let's connect. Der er også en, der har skrevet. Ja, den er god. Den har også skrevet, faktisk. Shout me out. Send nudes. Jeg får den der. Stod. Hey. Okay, må jeg skrive den hurtigt lige nu. Hey, I know this is random, but do you run a business? Den har ja. Hey. And yes, I do run the business. Hvem er jeg på hovedet for jer lige nu? Hvad sker der? Nej. Okay. Fedt, mand. Jamen, Morten, NP, hvor mange gram fedt ved cut på cirka 2700 kalorier? Mellem 20-30% af 2700 kalorier. Yeah. Så hvor mange gram det er, pas. Det er hurtigt, det er hovedregning, men i stedet omkring de 60-70, vil jeg næsten gætte på. Så jeg tager altid fedt et sted mellem 20-30%. Og jo længere vi kommer ned, så kan det godt gå en lille smule under 20, men ikke meget. Alright. Yes, agreed.
Ja. Okay. Hvem kan gro det bedste skæg, Daniel eller Ibsen? Ja. Kan vi ikke lige få hovedet lige tæt på? Kan vi ikke lige få hovedet lige tæt på? Ja, der må vi bare kalde Ibsen, ikke? Det er simpelthen skarsen. Men der er nogle varme. Der er sådan huller ind. Der er ret dårligt lys her. Det her, det er tre ugers dedikation. Der er faktisk der ikke en skide. Der er ikke nok tæthed til, at kameraet kan opfange det, mate. Så ved man ikke, hvad man tænker. Alright, så jeg tænker, at jeg har nogle, har I nogle ting, I vil læse op nu her? Nu har vi kørt meget på mine spørgsmål. Er nogen, har nogle gode spørgsmål? Jeg har nogle korte også. Ja. Kom med det. Der er en, der spørger, bedste tips til muskelømhed efter træning. Peter, den kan du tage. Bedste tips? Til at få det, eller til at komme af med det? Ja. Jeg kunne forestille mig, det for at komme af med det, eller forhindre det måske. Jamen, sørg for, at din restitution den er optimal. Sørg for, at du får de her cirka 2 gram protein per kilogram kropsvægt. Sørg for at holde stresshormonerne i kontrol, så de ikke bliver skudt af sted. Så du får de der 8-9 timer søvn. Sørg for at få dine din grøntsager. Så kan det nogle gange hjælpe, at man ligesom får brugt musklen, uden man får den belastet. Så ligesom at få den bevæget, uden at man har en ekstern belastning, kan faktisk være meget rart for, den her stivhed ligesom bliver... Ja, du tænker på dagen nu. Ja, men faktisk også dagen efter. Altså hvis man er løm, så på en eller anden måde bare lige få en lille smule bevægelse og få noget blodcirkulation, så næringsstofferne også kan komme derud. Det tror jeg også kan have en effekt. Ja, men er der så meget mere at sige? Jeg nyder jo personligt at være øm. Jeg ved ikke, hvordan I har det. Det er jo... Fantastisk, og det er jo ikke ens betydende, at man ikke kan træne, vil jeg lige sige. Det er typisk sådan, det er forbundet, ikke? Altså, vi har jo den her regel med, at hvis vi virkelig har tyret en muskel, så skal vi cirka vente de her 48 timer. Fordi derefter, der er proteinsyntesen nede på baseline, så der bygger vi ikke ekstra muskelvæv, så der kan vi faktisk godt træne musklen igen. Og der kan godt stadig være øm i musklen, altså gerne træne den. Det tror jeg, der er mange, der ikke ved, måske. Ja, det er rigtigt. Agreed? Ja, 100%. Jeg er færdig. Jeg har også der er en, der spørger, hvor meget man cirka brænder på en times styrketræning. Man kunne eventuelt snakke om sådan hele ens daglige forbrænding, altså TDEE måske, og så i virkeligheden, hvor mange procent træning egentlig udgør den. Det ved jeg ikke, om der er en, der vil tage hul på. Det er lørdag. Nej. Daniel. Altså, som udgangspunkt, som du styrketræner, så jeg mener, jeg hørte en podcast med Eric Helms, hvor han snakkede omkring, hvis man løber i højt tempo, hvis man løber stærkt, så er det omkring 10 kalorier per minut, hvis det går rigtig stærkt. Styrketræning snakkede vi om omkring måske 5 kalorier per minut, så omkring 300 kalorier på en styrketræningssession. Alt efter, hvor hårdt du træner, med kort pause, kan det være, det omkring mellem 400-600, det er jo rigtig godt. Men altså, et sted deromkring. Peter? Nej, der var noget lys. Jeg skulle bare se, hvad fanden hvad det var. Om det var aliens. Jeg kan også... Jeg kan blive ind med noget også. Ja? Når man kigger på sådan hele ens daglige forbrænding, altså TDEE, der er de fleste grafer, der udgør selve ens aktivitet, altså planlagt træning, kun 10%, hvor at ens basalstofskifte står for størstedelen, så har vi så NEAT, der står for non-exercise active thermogenesis, som så står for den næste store del, og så har vi en lille smule, der bliver forbrændt igennem mad, og så en meget lille smule, der bliver forbrændt igennem træning, så det er ikke særlig meget. Og så skal man også tænke på styrketræning, hvis du regner de aktive minutter ud, så er du faktisk kun i gang i cirka 30 sekunder, under gangen, den mængde sæt, du nu kører, resten holder du faktisk pause, så ud der træner du måske 10-15 minutter sammenlagt ud af en time. Så det skal man også lige huske. Det er god mening. Ja. Peter? I agree. Peter? Jamen en tilføjelse til det, Niklas siger, fordi at, der er den her forståelse af, at for at man skal tabe sig, så skal man bruge en time på en eller anden cardio-maskine. Og
Og jeg tror endda også, nu er det faktisk apropos Eric Helm, så hørte jeg også, at de her kardiomaskiner her, de tæller meget sjældent rigtigt i forhold til de her kalorier her. Men det er så en anden ting. Men det, der ligesom er humlen, det er, at man kunne lige så godt, i stedet for at stå og spilde tiden, hvor du ikke rigtig kan, altså du kan ikke stå, du har måske en kammerat, du står ved siden af, men det er bare ikke det samme som at, som at bruge, altså som at gå en tur med, det kan vi så ikke gøre nu her rigtigt, vel, men kun med afstand i hvert fald. Men man kan næsten lige så godt bare bevæge sig ud i det fri, og få stort set det samme ud af det, som hvis man står på et løbebånd og går på en tur. Der er selvfølgelig grader af intensitet og så videre her, ikke? Men det, ja, det får alt for meget opmærksomhed, det her cardio, vi laver på maskiner, frem for hvad vi kan gøre ude i IRL i stedet for. Det, ja. Enig. Ja. Godt. Okay. Og jeg tror også, en sidste ting er også, at jeg tror, der er stadig for mange, der kigger på styrketræning som et fedtforbrændende værktøj, når det i virkeligheden bare burde blive set som noget, man gør for alle de andre positive effekter, det har. Altså det er ikke der, din fedtforbrænding skal komme fra. Det skal komme fra din mad og fra din daglige aktivitet, som for eksempel udenfor. Altså så folk skal ikke styrketræne for at forbrænde kalorier. Altså det giver ingen mening. Nej, det er præcis. Men så kommer jeg lige med spørgsmål. Altså, hvis nu har en klient, som kun har en time om dagen til fysisk aktivitet, vil du så have, at de skal lave cardio? Fordi deres mål er tab, så vil du have, at de skal styrketræne? Jeg vil nok lave en skiftende styrketræning uden deres aktivitet. Altså fra dag til dag. Niklas, sig lige det igen, du hakkede. Hvis en klient kun havde en time om dagen, lad os sige fem gange om ugen, en time, så ville jeg nok råde dem til at styrketræne 2-3 gange, og så måske gå en time 2-3 gange til os. Det tror jeg vil være den bedste kombi for vægttab, også bare for at bibeholde så meget muskelmasse, altså gøre, at det, de taber faktisk, hovedsageligt er fedt, og ikke bare masse, altså kropsmasse, vægt. Præcis. Ja. Du er en klog mand. Det er fandme over. Tak. Tak. Er nogen, der har nogle spørgsmål? Iber, havde du nogen? Nej, det blev rigtig godt det igen. Jeg vil lige være lige hurtigt på et tidspunkt. Og så blev det lige sagt for næsten. Nå, det er fint. Jeg har det super. Rigtig godt. Jeg har også. Skal vi have lidt snakke spørgsmål eller lidt længere? Ja, spørgsmål. Nå, undskyld. Lad os nu ud, vi snakker om det her. Sorry. Skal det være, hvilken kaliber skal det være i? Det der virker spændende. Det der virker spændende. Okay. Jeg har en der kunne være ret spændende faktisk. Er I klar? Hvad er hver jeres motivation for henholdsvis at træne og at arbejde i fitnessmiljøet? Hvem vil ligge ud? Er det Morten måske? Vil du ligge ud? Helt til at starte med, tror jeg, grundlæggende det er jo det her med at være en tynd aspars, da jeg var en fodboldknægt og gerne ville have noget muskler på kroppen og kunne stå imod nogle af de mange skulderskub, jeg nu fik på fodboldbanen. Så til at starte med har det jo bare været at blive større og større, men man bliver også klogere og klogere og indser, at lige pludselig så det der med at forstå muskler, det går sat med langsomt. Så nu er det blevet mere en motivation for at blive stærkere og bedre til at træne, basically. Lidt ligesom Daniel sagde med de der 800 kilos total i squat, bænk, dødløft. Jeg har ikke et lige så specifikt mål i forhold til total, men der er nogle tal, jeg gerne vil ramme i squat, bænk og dødløft. Og det er lidt dem, der holder min motivation for styrketræningen ved live, i live. Hvad hedder det? Og så er det bare i forhold til sådan at bygge muskel. Så det, der holder motivationen der, er, at der er så mange tilgange, og det er også det, mig og Daniel ofte, når vi er i Norge, snakker om, når vi har lange diskussioner, det er, at der er så mange ting, der er nogle grundlæggende ting, der virker, og så kommer der nogle træningsprincipper op, for eksempel Mike Isfortel, der bruger meget det her rier og øger intensiteten af rier. Hen over mesocyklen. Der er meget teori derude, som er spændende at tage fat i, og det er lidt det der sådan udforskende element i at blive klogere, der gør den muskelopbyggende proces sjov, synes jeg. Og det er så også samtidig det, der er motivationen for at være i fitnessbranchen.
Mm. Godt, onsdag morgen. Hed? Vil du byde ind? Mig? Okay, ja, du hakker lige. Det lød som, du sagde æde. Fede. Jamen, hvis vi sådan tager den helt tilbage, så minder min historie meget om, om din, Morten, ikke? Altså en meget, meget en slank ung mand, der gerne ville have noget muskelmasse på brystkassen. Jeg var så heldig, kan man sige, at jeg kom til skade med min hofte, som gjorde, at jeg kom i genoptræningsforløb hos en meget, meget dygtig fysioterapeut, og han var faktisk dommer ved bodybuilding-konkurrencer, så han var meget ind i det her med styrketræning, og ja, så kom jeg faktisk, jeg kom så væk fra det her genoptræningsforløb, og så bliver man teenager, det gjorde jeg nogle år senere, og så bliver man så lidt mere opmærksom på sig selv, og så begyndte jeg sådan at tænke, måske det her styrketræning, det skulle lige have en tur mere, ikke? Og så, ja, så kørte den sådan til derfra. I dag, jeg tror lidt spørgsmålet er mere på, at nu vi befinder os jo alle sammen i træningscenter til daglig, og skal så, altså det der med, at man er derhjemme og tager ned i et træningscenter, det er lidt noget andet, men vi er der jo, så vi skal jo ligesom have motivationen i det, vi bader rundt i hele tiden. Og det synes jeg godt, altså i en periode har jeg oplevet, kunne være lidt svært faktisk. Jeg har så gjort det, at nu har jeg mit virke nede i High Five, og så typisk så tager jeg hjem, og så tager jeg over i et andet center, som så er Fitness World, hvor jeg træner sammen med min træningsmakker. Nu er det også, det hjælper rigtig meget, at jeg har fået en træningsmakker. Jesper Schumann, som I nok har set på ja. YouTube. Så, ja, at få en træningsmakker har hjulpet mig rigtig, rigtig meget. Mm. Jeg kan relatere til det der med, hvis man træner samme sted, som man arbejder. Det er sindssygt. Altså, hvordan er... Ja. Man kan ikke skelne, og når man så gerne vil træne, så kommer der jo ens klienter, som man jo helt vildt gerne vil hjælpe. Man kommer meget til at være et forstyrrende element i sin egen træning, så fordi man arbejder med træning, kan det rent faktisk være en forhindrende effekt på, at du selv får en god træning, hvis du arbejder samme sted, ikke? Ja, det er også derfor, for eksempel, jeg har også min daglige gang med PT i Fitness One der, hvor jeg efter noget tid, sådan, når man selv skulle træne, så, og det er ikke fordi, man ikke har lyst til at hjælpe folk, der kommer og spørger, altså, det har aldrig nogensinde gjort, men du ved, det kan godt blive, den der, ligesom du sagde, den der, man skal fra, ja, lige præcis, ikke? Kan godt blive udfordret, hvor det var, faldet ud af rart, og ligesom at kunne, derfor med en maskinfabrik, for eksempel, have min egen træning der, for at gøre det nemmere simpelthen, ikke? Ja. Også fordi vi alle sammen, det der er forskellen på alle os her, nu stiller Niklas ikke op, men jeg ved det på samme måde, det er, at vi faktisk, noget vi alle fem har til fælles, det er, at vi træner alle sammen som atleter, vi træner hårdt, vi værdsætter, altså vi vægter vores træning højt. Det er ikke bare sådan noget ind og vedligeholde, bare lige for at have en fysik, som folk synes er pæn. Det er rent faktisk noget, vi går op i. Vi træner fandme med formål, ikke også? Og hvis alle ved, hvis man skal ind og lave tunge triples i dødløft, men så, jeg ved godt, Niklas, du bliver ikke hype på samme måde, som du behøver ikke blive meget mere rolig, når du træner. Det fandt jeg ud af. Jeg er kommet løfter. Men stadigvæk, så er det rart, at man kan være sådan lidt i sætten, og man rent faktisk ikke bliver distraheret, fordi det er jo noget for en, det her træning. Man går ikke bare ind og er ligeglad med, hvordan en session går. Man går faktisk op i, at det er nummer, jeg skal ramme jer. Det betyder noget for mig, så derfor så er det træls at blive forstyrret ligegyldigt, om det er verdens rareste menneske, eller ens yndlingskæld, eller hvad det er, ikke? Så, sådan, så vil man gerne have lov at træne selv. Ja, og det har ikke noget at gøre, at man ikke har lyst til at hjælpe, det skal vi lige slå fast, det har ikke noget med det at gøre, men det er, som du nævner. Det er bare rart at lige være den der, jeg har arbejdet nu i, det ved jeg ikke, 7, 8, 9 timer med klienter, man har en stram tidsplan, nu har jeg lige den der halvanden times træning, nu kan jeg fokusere, og så kommer noget. Hvis det er prime time for eksempel, så kan det være ekstra svært, ikke? Så vil man gerne lige... Det kan være tricky. Ja. Er der andre, der kunne tænke sig at byde ind med, hvorfor de træner, og hvad der motiverer dem til det? Jeg kan godt tage den lidt, hvis det er. Mm. Fordi at oprindeligt... Jeg tror, grunden til, at jeg startede med at træne oprindeligt, det var bare, fordi jeg gerne ville se fucking nice ud. Der var ikke så meget andet i det. Jeg synes bare, det er så fedt ud. Jeg synes bare, det er så fedt ud at have store muskler. Jeg så meget kampsportfilm og Arnold Schwarzenegger-film og sådan nogle ting, da jeg var mindre. Nu har vi selv set alle sammen Jean-Claude Van Damme-filmene,
de gode gamle her for nylig, og du ved, det var sådan det der med at have en fysik og lav fedtprocent og sådan noget, det synes jeg bare var fucking nice. Så havde jeg en far, der trænede meget, og så startede jeg ligesom på den måde. Og så senere hen, også som Morten nævnte, at så finder man ud af, at der er ligesom de første 3 år, hvor det går rigtig hurtigt, så begynder kurven ligesom at flade lidt ud, og det er bare ikke lige så fedt længere, fordi det går ikke så hurtigt, altså bare kun at gå op i muskelmasse, og så begyndte man ligesom at flytte fokus over på at blive klogere, eller søge nogle andre ting, eller et eller andet i den stil, og så var det så hele det her uddannelsesaspekt, og mit virke nu, det sådan kom ind i det, for ligesom at prøve at tage det til et eller andet sted. Og man kan sige, nu nyder jeg at træne, fordi at jeg godt kan lide, at det er så målbart. Jeg er sådan meget OCD-agtig med alting, så det der med, at jeg hver uge kan se, at jeg bliver bedre, 1 rep mere, 1 kilo mere, sådan nogle ting, det er nok for mig. Så det er også ligegyldigt, om jeg taber styrke på den her tid, for eksempel. Lad os sige, at jeg taber 20 kilo i min dødløft. Det gør jeg ikke så meget, fordi når jeg starter igen, så er det kun fra uge til uge, jeg ligesom måler på. Jeg er ret ligeglad med, hvad der skete tidligere. Så det er sådan det, der driver min træning nu. Det er hele den der målbarhed, som jeg synes er nice. Det er sindssygt godt. Hvis man kunne lære ens klienter at være, have samme tilgang som dig, Niklas. Altså, fordi du er så god til det der. Jeg siger også til dig, for helvede mand, altså jeg kan godt lide at være op og tangere min all-time bedste. Det er sådan rimelig hyggeligt, hvor at du er så cool med. Det er lige meget. Fordi jeg kan godt være, at jeg engang har taget 5 år på 220. Men det skal jeg ikke nu, fordi jeg havde 211 i forrige uge, så det er 212 i den her uge. Jeg plejer tit at sammenligne det med, hvis jeg snakker med klienter, sådan, prøv at forestille dig at dyrke en hvilken som helst anden sport, der bruger du et helt år, en hel sæson på sådan at kigge på, om du er blevet bedre fodbold for eksempel. Styrketræning kan du måle fra uge til uge, det kan du ikke i nogen andre sportsgren i verden, tror jeg. Altså her, der kan du direkte se på et papir, jeg er bedre end sidste uge. Fodbold, okay, jeg har scoret flere mål det her måned, end jeg gjorde sidste måned, men der er stadig meget længere imellem det. Og du kan ikke rigtig... Men så dem, som ikke scorer mål, altså det er så super svært. Ja, så det er sådan, okay, kan du mærke, at du er blevet mere teknisk god med fødderne i fodbold? Det kan man ikke jo. Vores styrketræning, det er... Ja, styrketræning... Hvad er det med assist og sådan ting? Sorry, kan jeg videre? Nej, men du må gerne... Nej, så er det bare det der med, at du sagde, hvor skal vi så måle det? Så er det sådan noget med, så er det med assists og alle de afleveringer. Så måler man måske på det, hvis det skal være målbart, ikke? Men endnu en. Jamen så lige præcis. Så det er sådan min motivation, det er, at det er så specifikt og sort på hvidt. Jeg træner stadig for at blive stærkere og større og sådan nogle ting. Men jeg er meget mere afslappet i hastigheden på det. Det bliver man nødt til at være, når man har trænet i plus 10 år, ligesom mange andre også. Så jeg tror, de første 3 år, det der, man sådan virkelig går i panik, hvis der ikke er fremgang. Så når man rammer 5-årspunktet, så er man sådan, okay, it's for the long run, det her. Og så indser man bare, at nu kruser man bare i det. Og så kommer man derhen, hvor man nu kommer hen. Ja. Ja. Det er jo så det, vi prøver at lære alle mennesker, både med vægttab og stiller op og alt sådan noget. Helt sikkert. Få den der tilbagelænede tilgang til tingene, ikke? Jo. Selvfølgelig skal man ikke være ligeglad. Man skal selvfølgelig stadig gøre noget for at få noget ud af det, men få det en lidt mere afstresset tilgang til det hele også. Og stadigvæk arbejde på sin consistency i alt det her, sin vedvarenhed i tingene. Men lige præcis den der tilbagelændighed til hele processen, det er key, virkelig key. Ja. Jeg plejer at sige til klienter også, du kan ikke stresse over noget, du skal gøre resten af livet. Og så er den ikke så meget længere end det. Det er det. Så, Jamen, det er så rigtigt. Det er så rigtigt, det der. Det er så sindssygt rigtigt, og jeg tror også, altså, det er det, der gør, at du kommer langt. Altså, det er også noget, jeg har indset, fordi jeg har tidligere været ham der sådan, jeg træner hårdt dem alle sammen, jeg er mere dedikeret dem alle sammen, og nogle gange, så får jeg lige sådan et flip, så får jeg sådan et, så det er taget tilbage til det, ikke? I går aftes, der træner jeg lort, ikke? Og det er sådan, men jeg kan mærke, at det handler jo om, det er turtle wins the race. Altså sådan er det bare. Det, ham, der holder ud længest tid. Ham, der ikke mister motivationen. Ham, der sådan cruiser, men kontinuerligt. Det er simpelthen Godfather. Vi kender altså Godfather, ikke? Hvad hedder han? Essensen. Kan du lige forklare, hvem Godfather er? Jo. Så det er en for det hold, der hedder 3DMJ. Dygtigt. Hold og træner, som har gjort bodybuilding, især powerlifting,
i, det ved jeg ikke, 20-30 år, 30 år måske endda. Godt, Jeff Albert, han er 50, han er 35 år. Ja, lige præcis, ikke? Så Jeff Albert hedder han, der har vi kaldet Godfather. Du ved, han har faktisk formået nærmest fra da startede og til nu hele tiden at kunne rykke sig. Trods sindssygt mange udfordringer, han har også børn, og mange skavanker har været igennem sikkert også. Men du ved, lige så stille at kunne skrue på de her små bitte ting, hold ved, mest af alt vedvarenhed. Vedvarenhed i 35 år, ikke? Og ikke også den der enten eller tilgang. Hans volumen, off-season, in-season, altså den er meget, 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 meget lille. Han er dygtig til at træne. Han forstår ligesom, at de signaler, hans krop sender til ham, tager han dem, han kan respektere og ligesom at kunne ændre i træningen for ligesom igen have consistency, ikke? Der har han virkelig, ja, the godfather, det er derfor, altså, han er the godfather, der har han virkelig essensen af det, ikke? Alt det her. 100. Ja. Skal vi hoppe videre, eller har du noget til for Peter? Ja. Jeg er lige sat ud af spillet lige nu. Kan I høre mig? Ja. Det er fordi min AirPods er lige gået tør, så jeg får lige strøm på. Men det er noget. Jeg er enig. Det er i orden. Okay. Det er videre, jeg prøver lige. Jeg har et interessant spørgsmål. Ja. Ja. Jeg er tilbage. Det er godt, Peter. Hvilke øvelser synes I ikke giver mening i forhold til bodybuilding? Og hvorfor? Boy. Okay. Hvem vil starte? Daniel, du har noget på hjertet, eller du må gerne starte. Daniel Rocker, han vil fandme gerne starte. Okay, så de ting, som ikke giver mening for bodybuilding, det er ting, som taxerer de centrale nervesystem mere end det benefitter til hypertrofi. Synes jeg. Så det vil sige clean and jerks, snatches, en arm dødløft, en arm back squat, en arm bænk press. Alle de her ting, som er langt mere neural drive, afhænger af, at hele kroppen kontraherer på én gang, og med utrolig lav time under tension. Der er risken er rigtig høj. Mængden af muskelfiber er kun under aktivering i et split sekund, og du taxerer dig selv fuldstændig sindssygt ved det. Jeg tænker sådan her, bodybuilding handler om time under tension, det handler om at opbygge volumen tolerance, det handler om at kunne i virkeligheden save dine muskler så meget som muligt, uden at du udtrætter dit system, du skal udtrætte den givende muskel. Så alle de løft, som driver dit system, det giver ikke så meget mening. Så vil jeg gerne give den videre til Morten. Morten, hvorfor er det så, at vi stadigvæk løfter tungt? Hvorfor løfter vi stadigvæk tungt, når vi egentlig er bodybuildere? Jeg skal lige have dig til at gentage det allersidst, du sagde, fordi du hakkede lidt. Bare lige så vi får okay. Det hele med her. Så det folk så kunne stille spørgsmålstegn med. Det giver jo ikke mening, Daniel. Det eneste, du poster, det er tunge løft. Og det er det samme med Morten løfter også tungt, og Niklas løfter tungt, og Peter og Ibsen. Okay, men hvorfor er det så, at vi også løfter tungt? Den kan du så tage, Morten. Ja, så en ting er, at det vi lige snakkede om før, var, at der er faktisk en motiverende del i det her med at kunne se fra uge til uge, at man bliver bedre, og at man rent faktisk bliver stærkere. Så er der den motiverende del i, at okay, her kan vi sådan se ret ofte, at der sker forbedringer. Den anden ting er også, at hvis vi bliver stærkere i bænkpres i 1-5 gentagelser, jamen, så bliver vi sandsynligvis også stærkere i 6-12 gentagelser, og også i andre brystpres-varianter. Så bænkpres kan have noget overførbarhed til bænkpres med håndvægte, eller skråbænkpres med håndvægte. Og det samme med squat og dødløft til benene. Jeg kan godt lide, og jeg tror det er Eric Helms, nu han blev nævnt nogle gange, men jeg tror det er ham, der har skrevet eller sagt det her med, at det er en god idé at have ens, hvis ens mål er hypertrofi, så have en fjerdedel af ens træning være sådan styrkebaseret, altså at træne de her 3-5 gentagelser, 1-5 gentagelser, og så 3/4 af ens træning være hypotrofisk træning, hvis vi kan kalde det. Altså det her 6-15 gentagelser. Og det er sådan en tænkelgang, jeg rigtig godt kan lide, fordi at vi skal nok benefit fra at lave tung styrketræning og blive stærkere, plus der er det her motiverende element i det også. Enig. Og prøv at tænke over, hvordan vi alle fem træner.
altså vi alle sammen har fokus på the big three, det er jo insane. Altså det er noget tilfælde, ikke? Altså sådan, jeg vil gå så langt at sige, at vi alle sammen har forholdsvis god succes. Altså det har, vi alle sammen bygger muskelmasse godt og har klienter, der også gør det. Og det går bare igen, at vi har de her big three, som er kernen af vores træning. På trods af, at det ikke er altid dem, der benefitter mest hypertrofi i sig selv, men der er så mange benefits ved dem, som kunne være motivation, som kunne være overførbarhed til andre løft osv. Og så har vi alle sammen accessory arbejde, som har brug for hypertrofi. Ikke? Hvad tænker du om det, Peter? Jamen, jeg er enig. Jeg lad mig lægge ud med at kigge på, det, på den motiverende del. Der synes jeg, Morten han rammer den, og også dig, Dan, I rammer den lige på sømmet, ikke? Og man skal så kigge på, hvor stor en del skal den her 1RM-test så være i løbet af en cyklus, ikke? Personligt så ligger den kun til sidst, altså i min sidste fase ud af 4, der kan der være et rep system, der for eksempel hedder 5-5-3-3-1-1. Mm. Så i realiteten, der kører jeg kun per session 2 1'er. Så har jeg 2 3'er eller 2 triples, som varmer op til min 1'er, og så inden det, der har jeg så 2 5'er. Og det er sådan set det, jeg laver. Det er så for min A-serie. Efter det, der kommer det så det mere mindre neurale arbejde, det mere hypotrofiske, hvor jeg har en lavere intensitet, og min volumen, den er højere. Men lige for at dreje lidt over på litteraturen, så ved vi jo rent faktisk, at så længe volumen er nogenlunde tilstrækkelig, det er også derfor, at nogle af verdens stærkeste mænd, de er så fucking store. Altså, de løfter jo sjældent over 5-6 gentagelser, ikke? Men de har bare en kæmpe volumen, det vil sige, de har... Hvordan kan vi så øge volumen, hvis vores gentagelser er lave? Jamen, det er, at vi smider nogle flere sæt på i nogle forskellige faser. Så høj intensitet med den tilpas, altså tilpasset volumen, vil jo også inducere til hypotrofi. Præcis. Ja. Ja. Jeg tror ikke det her med 6-12. Undskyld, Niklas. Nå, du kan lige tilføje det sidste til Peter, hvis det er, inden jeg tager over. Jamen også bare det der med, at det er også det er et forsimplet, det er en forsimplet måde at kigge på træning på at sige, men det er 6-12, der er hypertrofi, 0-5, det er, eller 1-5, det er styrke og så videre, ikke også? Hvor det sådan, det handler netop om, som Peter siger, den totale mængde volume. Og man kan så tænke på, hvordan er det nemmeste at samle volume? Det gør NAS at samle meget volume på singles. Altså, til det, man tager. Ja, præcis, det var. Det er nemmere at samle volume, hvis man kører 10'er, ikke? Men det har ikke garanti sin plads, fordi benefiten også er anderledes. Ved de tre store løft, der er også nogle andre ting. Altså, der er rigtig mange muskler involveret, hvilket gør, at det bidrager måske til mere til hypertrofi andre steder, end kun bagler og balle, når du død det. Der er måske også noget traps, og måske også noget erect for spina, ikke? Altså, der er mange andre benefits også ved de her store taxerende løft. Helt 100%. Cool. Og så lige en tilføjelse også til, hvorfor i hvert fald, at jeg bruger dem til mine klienter, det er også bare hele, hvad skal man sige, bevægelsesteorien og den del af det, det der med at lære folk at bruge deres krop, i stedet for bare at placere dem i for eksempel en benpres, hvor de så vil kunne få lige så meget hypotrofi med mindre taxerende træning, men på den måde så lærer de selvfølgelig ikke at bruge deres krop i de fulde bevægelser, så jeg kan egentlig godt lide at give dem noget kropsforståelse, og hvordan de kommer ned i en dyb squat, stilling og sådan nogle ting, så de altid har mulighed for at bruge det senere hen også. Fordi hvis jeg kun træner folk i maskiner, hvis jeg har for eksempel nogen, der har dyrket fitness i loop eller sådan nogle ting, hvor det er meget maskinbaseret, når jeg så har dem til screening og beder dem om at lave en bodyweight squat så dybt de kan, så har de næsten ikke koordineringen til at udføre det, fordi de har været låst i de her bevægelser. Så jeg synes også, der er noget til den ting. Helt sikkert. Fucking rigtigt, det der. Helt enig. Vi tager et sidste spørgsmål. Ja, vi kan lige runde af med den her. Jeg har flere nemlig, der skriver vigtigheden af hjemmetræning, eller vigtigheden af træning udenfor, eller et eller andet, i den her coronaperiode. Der er ikke rigtig sat noget specifikt på i forhold til målsætninger, men vi kan måske komme ind om lidt rundt om de forskellige målsætninger, folk nu har, og så vigtigheden af træning, for eksempel. Så hvis der var en, der kunne tage hul på den. Du stiller to rigtig fine scenarier op. Herover der har vi Ulla på 51, der aldrig har løftet en vægt før. Og herover der har vi Frederik Ibsen, der har løftet rigtig, rigtig tungt i mange år. det vil sige, den stimuli,
Ulla skal bruge for at rykke sig og blive stærkere, er jo noget lavere end en rottefar herovre, ikke? Lige præcis. Det er jo der, vi er, ikke? Så Ulla på 51. Jeg tager mig 2 sekunder. Bare kør på. Kør på. Hvad foregår der? Det er fantastisk, det er. Hvad sker der? Hvad sker der? Han spørger ikke om lov. Han går bare ud og skider nu. Altså. Han skal pisse nu. Jeg var bange for, at han tog headsetet med ud igen. Åh, skal jeg fortsætte? Peter, du samler bare op. Peter, du fortsætter op. Det jeg prøver at sige, det er, at situationen, og det var lidt det, mit opslag forleden gik ud på, at er du rigtig, rigtig stærk og har trænet i mange år, så er du mere på røven nu, end hvis du er Ulla på 51, der aldrig har løftet andet end en pose ned fra Netto og så hjem, ikke? Altså, og så er der selvfølgelig et eller andet her, nogle cases her imellem, det er jo klart, ikke? Men os, der har trænet i 10 år, vi skal virkelig være kreative i forhold til at begrænse atrofi, fordi lad os helt ærligt, det er en ny virkelighed, vi er i. Vi har ikke de samme remedier til rådighed, vi har ikke det samme udstyr. Så det skal man ligesom også gøre sig klar oven i mindsetet, at det her, det er mere en periode, hvor vi skal ikke, altså, måske det er muligt at holde på det, vi har, men det bliver rigtig svært at progressere, eller progredere herfra. Det tror jeg, man skal gøre sig klart. Så vil jeg så lige tilføje, at jeg tror mange rundt omkring i hjem, når det er ude af gym rats, jamen vi oplever faktisk en helt ny måde at træne på. Det er klart, der er meget mindre mekanisk spænding, fordi vi kan ikke have lige så stor belastning på vores led. Men vi kan opleve en meget høj grad af metabolisk stress, fordi vi har mindre mulighed for at belaste vores led. Så det er jo en helt ny form for træning. Mange af os kører meget højere gentagelser. Så det tror jeg på, måske det kan et eller andet i en periode. Igen, det kommer lidt an på casen, ikke? Men man skal nok udenfor for at finde et... Det har vi i hvert fald her i Aarhus, der har vi nogle... lige for at vende lidt tilbage til spørgsmålet. Der har vi mulighed for at lave dips og pull-ups og så videre udenfor. Og det tror jeg mange af os, vi er nødt til, hvor Ulla på 51, hun kan egentlig bare begynde at cykle lidt mere, end hun gjorde før, måske. Ja. Ja. Jeg tænker... du kan lige gribe den, fordi vi har jo snakket lidt om det der med, at du har lidt over, at folk mener, at man ikke kan opbygge muskelmasse med hjemmetræning, så det kan du lige prøve at vende med dit take på det her. Gentag lige, Niklas. Ja. Niklas. Daniel har surmulet over, at der er nogen, der ytrer sig, at man ikke kan opbygge muskelmasse med hjemmetræning. Mm. Så det var bare hans take på det. Helt sikkert. Okay, så mit take på det er, hvis man ingen udstyr har, alright. Den bliver sgu svær, ikke? Men lad os tage en erfaren person. Lad os tage en som Frederik Ibsen. Frederik Ibsen, han er vant til at slagte i centeret. Det er vi alle sammen. Nu tager vi Frederik, for ikke at snakke om sig selv, ikke? Så det er sådan, nu tager jeg dig, Frederik, hvilke muskelgrupper er du vant til, at man ikke bruger så tunge vægte til? Det kunne for eksempel være dine arme. Kunne være arme? Så, skulder. For det, skulder og arme. Så lad os nu sige, at man erhvervede sig et par, jeg har for eksempel 32 kg håndvægte, jeg har en 15 kg håndvægt, så har jeg elastikker, og jeg har nogle ringe i hjemmet. Så hvis jeg kører ring dips, så rammer jeg failure før 10 reps. Alright. Der er noget der. Så det vil sige, hvis du kan på en eller anden måde finde en øvelse, som du kan tage, altså du kan ramme failure inden for hypertrofi range, så at sige, så tror jeg oprigtigt på, at du kan opbygge noget. Det er jo det, der typisk er problemet, når det er kropsvægt. Men for eksempel så jeg trænet arm i går, og jeg kørte, altså, jeg kørte 6'er i hammer curl på 30 kilo, og min arm er, altså, min arm er virkelig øm i dag, og så kørte jeg concentration curls med 15 kilos håndvægte. Altså, du kan sagtens bygge nogle store, saftige køller i den her tid. Det tror jeg virkelig på. Ja. Men det kan godt være, det er svært at bygge dine baller på samme måde, din baglår, din quads, fordi hvis du er vant til at squat tungt, det er svært at hamle op med den volumen. Hvis vi bare skal snakke volumen, det er rigtig svært at hente. Men armvolumen, den er sgu ikke så svært at hente. Altså, især ikke, hvis du har et par ringe, eller du har nogle håndvægte eller noget, så det mit take er, det er, at det kan være motiverende for folk at vide, okay, jeg kan faktisk godt rykke mig, fordi så virker det ikke så,
så nytteløst det hele. Men det kan godt være, at du skal bare sige, så den her mesocycle, den her corona-mesocycle, det er en armfokuseret mesocycle. Hvad tilføjer? Det, jeg tror, der er rigtig svært for mange, det er, at der er ikke nogen, der har noget motivation lige nu. Og der er ikke nogen, der har noget. Ingen. Og vi og mange andre ved godt, at det med motivation, det er lidt en ting, der kommer og går. Ikke? Altså det, og når vi har den, det er pisse fedt. Det er nemmere at komme ned og træne, det er nemmere at spise rigtigt, det er nemmere at sove nok og alt det her. Men når vi så er i en tid som den her, hvor tingene bliver vendt op og ned på hovedet, og jeg ikke mine normale rutiner og min adfærd lidt underligt lige pt. Hvordan skal jeg træne, som jeg normalt gør? Det kan man ikke rigtigt. Og så lavede det før, hvis du har måske en lille smule udstyr, så kan de fleste, hvis ikke alle faktisk, hvis du bruger din fantasi lidt, faktisk opnå som minimum i hvert fald vedligehold, ikke? Og nogen kan faktisk måske endda hypertrofere. Styrke er sådan en anden ting, fordi, altså okay, igen afhængig af hvem man er selvfølgelig, ikke? Men man kan faktisk godt rykke sig i den rigtige retning alligevel, hvis du gør, hvis man ligesom gør, som du sagde, Daniel, ikke? Men ja, det er tit, ja. Det er bare lille indskud. Jeg vil gerne lige tilføje for noget, for jeg, og det er også det, jeg får sagt i det sidste, jeg ligesom får nævnt. Jeg vil 100% tilskrive mig det, du siger, Daniel, og så også, som du får sagt, Ibsen. Og igen, det kommer lidt an på, hvad for en muskel er det, vi snakker om. Fordi naturligt, så kan vores armbøjer og biceps jo ikke løfte lige så meget, eller har behov for lige så meget belastning som vores. Eksempelvis, hvis vi laver en bulgarsk bench squat, hvor vi har større muskler i spil. Så jeg synes, det kommer lidt igen an på, hvad for nogle muskelgrupper der er, vi kigger på. Og igen, hvad for nogle udstyr vi til rådighed. Det er jo meget bredt spørgsmål, ikke? Altså, har du et par konvægte, så kan du altså komme langt, og sammen med en elastik, ikke? Så kan din bulgarske bench squat godt blive rigtig fucking nasty, ikke? Altså, det... Men spørgsmålet er også meget bredt, så det er derfor, at min... Det er ikke for at være negativ, men hvis man sådan kigger sådan helt, hvis du ikke har noget udstyr overhovedet, og du har løftet tungt i 10 år, så er det svært. Hvis du har noget udstyr, altså der er mange gradbøjninger af det her, synes jeg. Det er ligesom... Det er det nemlig. Enig. Ja. Jeg tror også, det som kan motivere mange, det er måske at gå ud af den her fase. Det er i hvert fald det, der motiverer mig. Jeg bliver ikke motiveret af vedligehold, hvis jeg skal være helt ærlig, men jeg er også lidt mere ekstrem på den front. Det irriterer mig at vedligeholde. Men det, som jeg tænker, det er, jeg vil gerne sacrifice en lille smule masse på ben og baller, hvis det er det, der sker. Hvis jeg bare går herud, hvis jeg bare kan gå fra den her tid videre, faktisk større arme, jeg har faktisk trænet hårdere arme, end jeg plejer, fordi så føler jeg bare, at der er et eller andet lyspunkt. Hvis jeg føler, at det hele er stagneret eller gået ned ad bakke, så er jeg sådan, fuck det, og spilder jeg vildt lidt bare en måned af mit træningsliv. Og det er sådan, hvis der er en ting, der demotiverer mig, så er det at stagnere. Jeg plejer at sige til min kæreste, at jeg har aldrig haft et år i min træningskarriere, hvor jeg ikke har lavet fremskridt. Jeg har, hvert år kan jeg stå den første og sige, at jeg er bedre, end jeg nogensinde har været før. På en eller anden front. Så hvis jeg efter den her periode kan sige, jeg har måske de bedste arme, jeg nogensinde har haft, for jeg har tævet min biceps og triceps hver anden dag i hele den her coronatid. Altså, det kan være sindssygt motiverende at vide, okay, jeg har ikke bare stået stille, jeg har rent faktisk rykket mig på en eller anden parameter. Så føles det okay, at man måske daler på nogle andre. Det er sådan, jeg har det. Jeg tilføjer lige hurtigt, Nick, og så får du skal nok holde min kæft. Det er fuldstændig, jeg vil faktisk sige, jeg tror på alle, og det var faktisk også det, du sagde, jeg tror på alle, de kan finde noget, uanset udgangspunkt, uanset hvad de har udstyr, som de kan rykke sig i. Om det er ekscentriske push-ups, eller om det er push-ups på knæene, eller om det er, hvis du kan lave 40 armbøjninger, så kan det godt være, det bliver lidt træls i længden, men så kan du måske lave handstand push-ups, og så kan det blive en god idé at udfordre dig der, ikke? Så det vil jeg give dig fuldstændig ret i. Værsgo, Niklas. Der er selvfølgelig også hele det her aspekt med at føle, at man er i gang også. Så vigtigheden af hjemmetræning kan måske også være vigtig i forhold til, når alt det her det ligesom er overstået, for at ens start ikke skal føles som en reel nyopstartsfase. Så du ved, hjemmetræning også, det er ikke nødvendigvis vigtigt for at for nogen, for at opretholde muskelmasse, men det kan være vigtigt for at føle, at man er i processen stadigvæk, for eksempel med vægtabsklienter eller andre typer klienter, eller mennesker. Så man kan sige, at vigtigheden af hjemmetræning vil jeg sige, er vigtig ligegyldigt, hvad dit mål er, bare for at føle, at man er i gang med et eller andet. Så det var også bare lige vildt til der. God tilfælde. Ja, det giver jeg rigtig godt. Morten?
bare sådan for at samle lidt op i alt det, der bliver sagt, fordi sådan rent praktisk, så står vi også lige pludselig i en situation, hvor at vi alle, næsten hver mand, har forskellige udgangspunkter, både fordi vi ikke er lige stærke, alle sammen i Danmark, og vi har ikke lige så meget udstyr. Fordi man kan sige, at hvis man er medlem af Fitness World, jamen så har alle adgang til alt udstyr. Hvor nu er det meget forskelligt. Daniel, du har nogle 30 kilo, og en 20 kilo, eller hvad det var, og nogle ringe, og nogle elastikker. Hvor jeg har nogle meget lavere vægte. Jeg er selvfølgelig også ikke lige så stærk, næsten, men ikke helt lige så stærk. Men det er sådan, jo mere udstyr man kan tilskaffe sig, jo bedre mulighed har man også for at rent faktisk kunne lave progression i for eksempel køllerne eller noget. Og der kommer motivationen også ind, fordi hvis man skal stå med sin gulvspand og fylde den op med Pepsi Max eller sand, så kan det også blive sådan lidt Det kan blive hurtigt blive øv. Så hvis man bare kan få et eller andet samlet ind som en kettlebell, en håndvægt, elastik eller et eller andet, som minder omkring det, man er vant til, så kan det måske gøre noget for motivationen. Også fordi, at man måske ikke behøver at gå til 50 gentagelser, før at man rammer en RIR 0. Så sådan rent praktisk, ser man ikke kan anskaffe sig nogle vægte, eller et eller andet, som gør, at man kan med et fornuftigt tempo af udførsel i en split squat, nå udmattelse omkring max 20 reps måske, for at man ikke står og bliver ved med at køre op og ned derhjemme i split-squatten. Lige præcis. Men igen, det er jo lige pludselig, der er ingen, der har adgang til det samme, det er alt sammen noget forskelligt, så det er sådan, når folk de spørger ind til, hvad man specifikt skal gøre, så er det sådan, det kommer an på, hvad du har af redskaber, og hvor meget du har trænet før, og hvor stærk du er, og så videre. Ja. Så det er bare sådan, hvis du gerne vil lige holde muskelmasse, så se om du kan finde en variation af de øvelser, du plejer at lave. For eksempel squat, så kunne det være Bulgarian split squat. Find en variation, der er hårdere end den, du plejer at lave. Find noget belastning, som kan udfordre dig omkring de der måske under 20 gentagelser, for at det ikke skal blive helt kedeligt. Og så ellers bare få tingene til at gøre nas. Altså gør tempoet langsommere. Gør pauserne mellem sæt kortere, supersæt. Pausebånd, superset, Bulgarian split squat, narcissist squat, altså to øvelser til den samme muskelgruppe, for at det hele bliver hårdere. Det stank. Så i Brad Contreras, der var han tager 50 reps med den der lille pige der. Han stankede en pige her første gang i en body, altså i en home gym workout. Det er selvfølgelig, det er kun ham, der går sådan noget. Jeg tænkte, det her, det er det tætteste Brad Contreras, eller det ved jeg selvfølgelig ikke. Jeg ved ikke, om det er det tætteste, men jeg kunne forestille mig, det er det tætteste, han har været på at lave en porno. Men igen, det ved jeg ikke. Jeg tror, det er ikke rigtigt, Daniel. Jeg tror, han har været tættere før. Jeg tror, han har været tættere. Jeg tror, han er tæt også, egentlig. Øj. Prøv lige at høre, vi kan ikke komme udenom, at der er helt sikkert nogle babyer, der bliver født med corona-babyer. Der er nogle kunder, der bliver rammet derude i dag. Det er der. Jamen, det bor her. 9 måneder, kan jeg se fødestuerne, de er fuldstændig, så er der nye ekstrablad, eller fødestuer bliver oversvømmet, folk bliver skidt ud, altså babyer bliver skidt ud, altså det. Det hedder ikke årgang 0. Det hedder årgang 100. Krisen efter corona, det er overbefolkning, altså den kommer sådan der, lige efter. Ja. Det er så sindssygt, altså, men sådan er det jo, hvad fanden skal man give sig til? Jamen, der er ikke andet. Der er kig ind i væggen, og så kan man bolle. Det er det, man kan. Og du kan ingenting. Man kan jo helt. Man kan så sige, at den selektive udskillelse er jo ligesom i gang, ikke? Altså, alle idioterne samles jo stadigvæk, ikke? Altså, så de slår jo hinanden ihjel, ikke? Så, De slår hinanden ihjel. Det er ligesom, altså, den genetiske elite, de overlever her. Ligesom præcis. De normalt gør. Ja. Hold da kæft, mand. Jeg har en sjov idé, en sjov finisher. Kan I forestille jer, det her, det var en zombie apocalypse. Hvilke roller skulle vi være så at have? Hvis vi er 5, vi var ligesom sådan et team, og der var zombie over det hele, de corona ramte, ikke også? Okay, hvilke roller har vi været så? Jeg tænker, kan du huske den Laurits lavede, Morten? Ja, der hvor jeg ikke var med. Negotiator.
Morten, er helt sikkert, du skal være ham, der formidler, når vi møder andre grupper, andre folk, så andre klaner, så er det Morten, der er ligesom forhandler. Hvem skal vi give ud? Er det Niklas, vi giver for at få lov til at få noget brød? Så... Tag Niklas. Jeg tror, jeg vil simpelthen være strategisk, hvad hedder sådan noget, battle maker, hvad hedder sådan noget? Jeg vil simpelthen være overhovedet. Du udnævner dig selv til overhovedet. Fuldstændig. Ligesom jeg vil nok være lederen, ja. Ligesom jeg tager styringen nu, så kalder jeg bare mig selv, jeg vil være bossen, fordi det er mig, der har det overhovedet, du ved. Så sender jeg i marken. Ibsen, vi skal i marken også to med en ordentlig hammer. Ja, ja, en kæmpe hammer, mand. Ja, jeg tænker, Peter Bensen, Peter, du er... Du er strategilaveren måske, strategi eller andet. Nej, ja. Jeg tænker, Peter, han er ham, der står i den hvide kittel og prøver at finde en kur ud af de her zombier. Ja, lige præcis. Men altså, så må vi jo bare... Vi snakkede også lidt om, altså, hvad kan man sige, hvad kunne tale for, at Ibsen og jeg, men det kunne jo være, hvis en af os krassede af, så hvis I spiste der, så var der mad til lang tid. Så jeg vil bare sige, at vi er uundværlige, Ibsen, fordi der er bare mere, der er prime lige. God gang Kobe. Og der er fedt marmorering på os begge to lige nu. Altså, der er god fedt på svaberen, du. God fedt marmorering på svaberen, men øj. Jeg har aldrig prøvet at smage rottekød før, men det vil jeg da glæde mig til. Rottefar. Det er rottestegning. Det er meget mært. Nå, skal vi kalde? Skal vi runde den af? Ja. Ja, er der mere til sidst? Der er ikke mere måske? Det var det? Nej, det var det. Jeg skal have en tune. Kan du ikke lige... Jeg blev helt... Jeg kørte lige det der fra, mate, hvor den lige mistede den, og det fik totalt stresset. Nej. Det kommer til at være sådan en intro, sådan en... det bliver en teaser. Godt med kød på svaberne. Ej, god leje. Det var en fornøjelse. Det var det. Skål for satan. Skål. Jeg skal have noget at spise. Yeah. Vi snakker med. Har du også Royal Copenhagen, Dan Ritsgaard? Ja, men god. Slap af. Det er god drøsighed. Det er faktisk nogen, jeg har fået. Peace out. Hej.